Nej, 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 nej. Vi er fandme klar. Vi er fandme klar. Ja, ja. Ja, ja. Så er vi jo fandme klar, ja. Ja, ja, det her, det er min datter. Ja, det er... Det er Sylvia. Det er Sylvia. Jeg har nogensinde med Sylvia. Det er derfor, jeg har givet hende min PC. Jeg plejer at sidde i mange timer og spille... Jeg spiller Syv Kabal. Jeg spiller World of Warcraft. Jeg synes, min datter, hun er på besøg. Hun har ikke set mig i 8 år. Jeg har siddet inde, og så har jeg siddet ude. Det har været lidt komplekst at finde ud af det. Så nu sidder vi her og hygger sammen. Far og datter. Det er kærlighed. Det er sådan, det burde være alle steder. Tak, far. Det var så lidt. Mor har født dig engang. Ja. Mor er her ikke mere. Mor er død. Ja. Mor er død i en ulykke. Ja. Hun var på cykel. Hjulet faldt af. Lastbilen var stor. Nu ligger hun nede i Rammerbund. Der har hun ligget længe, Sylvia. Ja, 16 far. År. Ja. Hvor gammel er du her? Du er mere end 16. Du nåede at se, mor. Der er mor, hvor tætte. Skat. Er det ikke? Du skal ikke kalde mig skat. Det er mærkeligt, Sylvia. Ja, det er det, far. Jamen for helvede. Det er da ikke kun mig, der er helt væk her. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget hejs, der sidder her? Mor døde i en ulykke. Mor døde i en cykelulykke. En fødselsulykke. Det er så ærgerligt. Hun skulle ikke cykle under Jeg skal gennem det her. Fuck, det var fedt. Sylvia. Hvad fanden skulle jeg så hedde? Fuck, jeg har en bort. Det er dig, der hedder Jimmy. Jimmy og Sylvia. Mor hed Liselotte. Hun var fra det gamle sted i Aarhus. Hun er født på Jylland. Far er fuld, han kan ikke forstille dig om. Far fandt det god skab igen. Ja, hvad han siger på Jylland. For helvede. Far fuld igen. Far har drukket nogle øl. Far fandt endelig konjakken. Mor har gemt den. Hun har begravet den i haven sammen med hunden. Hunden er også fuld. En tragedie. Sylvia. Hvor mange øl har du taget i dag? Jeg tog 4 fra naboen. Og græd der søn ned i haven. Han prøvede at stjæle den fra mig. Jeg siger, Ulrik, hold op. Ulrik stoppede ikke. Ulrik fik konsekvenserne. Jeg kan ikke holde dig ud, altså. Det kunne din mor heller ikke. Nej, tydeligvis ikke. Jeg får hun til cyklen med. Det er, hvad der sker. Det er, hvad der sker. Der var det bare live i 2,5 timer nu.